Og på den måde kan det hurtigt blive sådan lidt hovsaagtigt, og ikke lige så fantastisk og meningsfyldt og visuelt lækkert, som man måske havde forestillet sig. Ja. Selve bogforsiden, vil du sige noget om det? Fordi den er her på forsiden, der er der boksehandsker, og på bagsiden har vi et citat fra Pink, Let's get the party started. Hvad er der tænkt over, og er det noget, du har været inde over, hvordan den skulle? Altså, jeg har været så heldig, at jeg selv har fået lov at bestemme, hvordan omslaget skulle se ud. Og så var jeg så ekstra heldig, at tegneren virkelig forstod, hvad det var, jeg mente, så han ramte det rigtig fint. Altså, jeg sagde, jeg ville godt have, at det sådan skulle være meget nærmest ligesom et fotografi. Ja, jeg synes jo, den viser meget godt den der kontrast mellem, hvor rå hun er udadtil, Maria, med boksehandskerne, men samtidig så sårbar og blottet. Ja. Så jeg er rigtig glad for omslaget. Man kan sige, det er også der, altså hun får en masse afløb, hun dyrker boksning, så det er der, hun kommer, det er også der, hun har mødt sin kæreste. Ja. Så det er også altså, det er noget, hun gør også i til hverdag for at få noget presset. Ja. Jeg tænker på, hvad tror du, vi kan gøre, eller hvad skal man gøre for at lette lidt af det her forventningspres? Kan det overhovedet gøres? Altså det er svært, fordi når lærere og forældre forsøger at tale om de her ting med unge, så bliver det hurtigt meget pinligt og akavet. Så jeg tror i virkeligheden, det ville være stærkere, hvis det var en, de unge så op til. Altså hvis nu Medina blev den nye Donna fra Beverly Hills og stod frem offentligt og sagde, at hun var jomfru og stolt af det, så tror jeg, det ville have en effekt. Ja. Altså nu er toget nok kørt for Medina, men måske en anden. Altså Natasha for eksempel lavede i sin tid jo sådan en sang, hvor hun opfordrede de unge piger til lige at tage det lidt med ro, ikke? Teksten var noget i retning med, at der er ingen grund til at give den op til den første idiot, der synes, du er hot. Ja. Og det synes jeg, der er en dejlig forfriskende tekst i forhold til alle de der med bitches, der bare skal suge den op for slap og ellers holde kæft. Og ikke fordi der skal være plads til det hele, det er ikke for at lyde sådan snærmet om morgensur kl. 12, men det er måske også lidt naivt at tro, at vi kan blæse hvad som helst ud i æderne, så regne med, at de unge overhovedet